Velkommen til Stenderup Kroager. I vores lille by står vi sammen, og vi vil gerne fortælle lidt om, hvad der sker herude ved os, så I kan lære os bedre at kende. Jeg hedder Stephanie, og jeg er formand for Unge- og Kulturudvalget i Billund Kommune og bosat her i byen. Og jeg hedder Hanne, og jeg er præst her i byen. Julen i Stenderup Kroager begynder med, at vi tænder lys i vores store træ på vores fælles grønne areal, og lokale ildsjæle sørger for at hænge juletræer op i lygtepæle, så det er klar til den første søndag i advent. Når lysene skal tændes, så mødes børn og unge ved købmanden, for så skal vi på jagt efter julemanden. Og når han er fundet, så danser vi rundt om juletræet og får gløgg og æbleskiver, og så kan alle børnene hænge en julesok op ved købmanden, hvor julemanden kommer forbi hver søndag op til jul. Herude i Stenderup Kroager er vi gode til at stå sammen, når der skal laves noget. Det kan være alt fra praktiske opgaver, der skal laves rundt omkring i byen, til da vi skulle have lavet et stort krybespil til kirken. Her stod mange mennesker sammen og bidrog med deres forskellige kompetencer til stor glæde for både børn og barnlige sjæle. Og krybespillet det bliver fundet frem hver eneste jul til børnenes juleafslutninger og står så i kirken hele julen igennem. Den 1. januar der mødes de friske i byen til en hyggelig gåtur, hvor vi går en tur i byen og samles til sidst og får suppe og ønsker hinanden et godt nytår. Og er man sulten på mere, så byder kirken på champagne og kransekage efter nytårsgudstjenesten. I Stenderup Kroager har vi et rigt og mangfoldigt foreningsliv med masser af ildsjæle og aktive foreninger, der hver især bidrager til rige muligheder for at mødes og være aktive sammen. Stenderup Kroagers idrætsforening SKIF udbyder en lang række forskellige aktiviteter. Alt fra krøl fra petanque til motionscenter og juniorklub og meget, meget mere. Et af de helt store arrangementer i løbet af året, det er vores gymnastikopvisning, hvor byen samles for at se, hvad gymnastikholdene har lært i løbet af gymnastiksæsonen. Derudover har vi fodboldhold i flere serier, og der er hold for både de helt store og de helt små. Men der er også masser af andre muligheder for sjove aktiviteter i byen. For eksempel har vi vores egen fiskesø og mountainbikebane. Hver sommer der samles vi alle ude ved vores idrætscenter, hvor vi over flere dage hygger os og fester sammen. Her bidrager både foreninger og vores fællesråd med mange sjove aktiviteter, der samler os og giver anledning til gode grin. Nogle af de store tilløbsstykker, det er motorcykel- og veterantræffet, og så fredagsfesten, hvor der bliver spillet op til dans. Her får vi barpersonale fra Vesterhede, som vi til gengæld står i baren for til deres byfest. Børn fylder meget i bybilledet, og med et stigende børnetal og flere tilflyttere, der vælger at bosætte sig her i vores by, så har vi de sidste år fået ansat flere nye dagplejere. Der er et rigtig godt samarbejde mellem dagpleje, børnehave og skole, og vi oplever, at de er gode til at lave ting på tværs, så børn i alle aldre kan mødes og lære af hinanden. Børnene ses ofte ude på gåture, og de er gode til at bruge nærområdets faciliteter, som de grønne områder, plejehjemmet og kirken. Selvom Stenderup Kroager er en lille by, har vi et rigt erhvervsliv, som spænder vidt lige fra en frisør, fotograf til tømmerfirma, købmand og produktionsvirksomheder. Nogle af julens højdepunkter i Stenderup Kroager, det er vores julekoncert i kirken og vores julefrokost i Teglgårdshallen. Og vi praler ikke, når vi siger, at Teglgårdshallen det er en af de smukkest pyntede haller i området. Derfor afslutter vi også kirkens julekoncert i hallen, så flest muligt får lov til at få glæde af den flotte juleudsmykning. Vi glæder os til, at vi forhåbentlig næste år kan åbne dørene igen, og alle, som har lyst til at mærke julestemning i Stenderup Kroager, skal være hjertelig velkommen. Herude fra Stenderup Kroager vil vi gerne ønske alle en rigtig glædelig jul og et godt nytår.